Der er spartan med de her alkoholprodukter. Det opdagede jeg i 2023. Og hvordan kan det være, at der er aspartam i de her produkter? Det undrer mig meget. Det er dog light-produkter, men alligevel. Så hold øje med de her produkter her og undgå dem. For aspartam gør dig syg. Og det har beviser på i forhold til forskningen og så alle de sygdomshistorier, som folk har. Der er mange, og du kan også se med ind på Facebook-siden oplysninger om aspartam. Der kan du se en masse udtalelser omkring bivirkninger. Du kan også se FDA's liste her over bivirkninger, over aspartambivirkningerne. Der er så rigtig mange. Aspartam har været forbudt 2 gange, før det blev lovligt. Og hvordan kan det så være, at regeringen og andre offentlige instanser siger, at det er uskadeligt og harmløst?